På lette tider så har de altså ikke tabt på eget græs i denne sæson. Det er ikke det eneste hold. Alternativ vensterbak. Frederik Lavnborg, der lige fik en lille rundtur. Til Diakers og Kevin Dix. En fodboldspiller, der rækker ud efter noget personlig succes. Så hos FC København. Mesterskabsslutspillet. Så er der ikke rigtig kan holde fast i bolden. Send et signal til deres publikum, ikke mindst de mest fanatiske af dem nede. Og levere en ordentlig indsats. Kevin Dix. Det er virkelig svært ved at fastholde bolden, Randers. FC København igen. Kevin Dix. Med skidt aflæg. FC Københavns nordmænd, der ikke er på A-landsholdet, dem kan Ståle Solbakken ikke bruge. Hverken i nu. William Klem, der var spekuleret med bænken. Der var heller ikke bud efter Lukas Lea. Ja, som Jakob Næstrup sagde, da vi snakkede midtbanen, at ja, det er en ung, talentfuld midtbane, vi har. Med Mats. Her er deres ambitioner i top 6. Altså, fakta er bare, at de 3 gange, de har... Bold mod eget mål. Store profiler, Mathias Greb. Nej, der er sådan set ikke nogen af de offensive spillere, vel at mærke. Kevin Dix i anden omgang. Men det er jo deres chance også nu, at... Til Kevin Dix.